Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. വളരെ സണ്ടാവിയാകുന്നില്ല orang malah doang di langgur ini katong kon nera bayar kia soal low to diri ayo kol Free Palestine. Free Palestine. Det står det på det tredje banner, og den tredje overskrift, vi har til vores invitation her i dag. Det er helt afgørende for fred i Israel og Palæstina, men der er en varig fred, at det indgås en aftale om, hvordan de to folk, jøderne og palæstinenserne, skal dele og leve sammen på området mellem Middelhavet og Jordanfloden. Skabe deres frit og selvstændigt